Våbenmestre! Hej alle sammen. Og ja, jeg har madmåden, jeg har spist. Men, hej igen. Den er tids. Det er Louis, min ven bagom, der lærer mig. Noget tid siden, men I kan da godt huske dem her, jeg har lavet, ikke? Enten til stedet, eller så går det. Okay, men som jeg også siger, jeg har lavet et bælte til det hele. Næsten alt, hvad jeg har lavet. I skal ikke engang vide, hvad de her er til. Det er fordi, at jeg har lavet 2 ekstra. Men det er ikke det samme. En af dem, hvor det er de her 2 her, kombineret. Og hvis de kombinerer, ser det sådan her ud. Det er stadig rigtig, rigtig svært at lave. Men jeg vil vise det hele nu. Ej. Så jeg står sådan en her. En skyder. Næsten sådan er det hele. Ja, sådan er det værd. Men her er også, hvad jeg har lavet. Et piratsværd. Assassins piratsværd. Eller har jeg vist det? Hvad sker der, mand? Er der samurai Joe derovre? Okay, men her har jeg også lavet en piratpistol. Det gør det sidst, men. Og når jeg skal til mit spyd, det er ikke med i det her. Jeg vil det kun 2 gange om hver en video, men jeg er med. Hem som en piratskyder, ikke så svært at lave i det hele taget. Og Magnus, hvis du ser sådan, så er det den her, jeg har ment. Ja, det er min lillebror. Undskyld det her, men et pustrør. Og de 4 her, det er lavet ud af papir. Selvom mange troede faktisk, det var, ja, nok lidt. Men lad mig lige se, en af de største ting, jeg har lavet. Kan jeg se, hvad der er? En gammeldags skyder med en kniv på. Men så det kun, der var ikke lavet dengang der. Vil I se? Sejt, ikke? Godt. Men det var næsten alt det her, jeg ville vise. Vent. Nå, okay. Hvad mener du? Nej, jeg er træt af det her. Nu holder du op. Skal jeg tage det her? Nå jo, jeg har lige lavet det i dag. Se her, en kæmpe M4. Og den har også noget andet. Tada! Et snipersigtekorn, hvis I kan se. Snipersigtekorn. Det hele må du vide. Men nu tænker jeg nok. Hvad er den her ekstra til? Hvorfor sådan den ud? Men det er fordi, det er et lavstation. Og ja, den kan lade. Tada! Som alt. Okay, så det var lige en fejl. Men det har taget rigtig, rigtig lang tid, alt det her. Mig og min ven Lukas har brugt næsten al vores tid til at lave, at det kun for at have det sjovt med det her. Han har været en kæmpe sniper. Måske, hvis han havde den med, kunne måske blive sådan. Men det måske bliver den næste video, eller nu. Nå, pyt. Jeg har den med lige. Okay. Vil jeg gerne vise den? Ja, vil jeg gerne vise den til alle dem, der sidder med. Nu kommer Lukas med sin sniper, og han har selv lavet den. Han har lavet det her længe siden jeg har. Men ja, okay. Han har også lavet noget, der ligner mig en shotgun. Eller hvad er det? Men nu kommer han sin sniper og sin shotgun. Mine damer og herrer, velkommen til Lukas. Den hører til den her Ja, men velkommen Jeg starter først med den her. Ja. Velkommen til Lukas. Her er han alle folk. Hej alle sammen. Det her det er en shotgun. Og den har et sigtekorn. Og det her papir, det er bare kæmpe stort. Der er også lavet andet ind.
bare rent papir. Det er det alt sammen. Og det her, den der lille del papir, han siger, han er lavet med kæmpe stort papir, det er det, jeg tror kombineret til en kæmpe. Bare meget, meget større. Meget større. Efter det her kommer der en meget større en. Nu er det tid til hans. Hvad er det store sniper? Har I set den her? Den er lavet ud af mange papir. Mega Se. fedt, ja, men det er Se, stadig det godt går. gået. Og så har den det her. Og Og det er jo så Lukas sniper. Ses. Vi ses, Lukas. Okay, men det er jo så alle ting, jeg skulle vise jer. Men jeg kan se, hvad jeg kan gøre det her. Yes, Og det resten? gjorde det, Andreas. Se her. Okay, men nu er der ikke andet end at sige farvel. Ja!